De lægger alle deres kræfter i. Både KOL-patienterne her på Nørrebro Forebyggelsescenter der er 3 sekunder tilbage. Og dem her på Amager Hospital. Men der er stor forskel på kræfterne. 3, 2, 1, hold! Det her, det var hårdt. Flere af deltagerne har prøvet at være begge steder og mærker en tydelig forskel. Det er sgu syge mennesker, der kommer her. De sidder med iltflasker, de sidder i kørestol, de sidder med rollator. Derovre på rehabiliteringscenter, det var rimeligt fungerende. Den er utrolig stor, synes jeg, fordi hernede får du ligesom lidt flere kræfter bagefter. Super! Udover hospitalerne kan også samtlige 29 kommuner i Region Hovedstaden i dag tilbyde rehabiliteringsprogrammer for kroniske patienter. Det er en del af sundhedsaftalen for 2011. Så laver vi cirkeltræning. Hver gang jeg er til træning, bliver det jo bedre. Det gør det absolut, og så fortsætter jeg min træning derhjemme så meget jeg nu kan, ikke? Så det hele tiden er holdt ved lige. Den lungekapacitet, de nu har, når de kommer herned, den bliver ikke bedre. Men de bliver bedre til at udnytte den lungefunktion, de har tilbage. Så får de noget mere styrke, og de får noget mere udholdenhed. Det er meningen, at hospitalerne skal tage sig af de svageste patienter, mens kommunerne har ansvaret for de stærkere. Det er bare ikke altid, det fungerer sådan. Hvem henviser jeg til sundhedshusene, og hvad har de tilbydet? Det har jeg lige skulle finde. Så jeg har lavet et par fodfejl. Henvist nogen, som egentlig var for svage. Ja. Vi har også haft taget nogen ind, som har været for gode til at gå her, som skulle have været i sundhedshusene. Her der er jeg blevet henvist til lungeklinikken her på Amager Hospital. Men min egen læge har henvist mig til rehabiliteringscentret. Men det er vigtigt, at de kroniske patienter bliver rehabiliteret de rigtige steder. Det er rigtig vigtigt, fordi at nogle patienter de får mest gavn af at modtage den rehabilitering, eller gennemgå den rehabilitering, som foregår i kommunen. Den er simpelthen skræddersyet til de patienter, der er i kommuneregi, mens de mere syge skal gå ind på hospitalet, fordi der er personalet eksperter i at kunne arbejde med mennesker, der har svær sygdom. 1, 2, 3, gå! Derfor skal de enkelte sektorer også blive bedre til at kommunikere med hinanden. Det skal blandt andet det såkaldte kronikerprogram lære dem. Vi har selvfølgelig telefonisk kontakt og mailer til hinanden, og så har vi mulighed for at besøge hinanden. Der har været nogen fra sundhedshuset herover at se, hvordan træner vi vores hold. Og jeg er blevet tilbudt at komme over til dem og se. Det var de første 10 sekunder. Kommunerne og hospitalerne har også sundheds- og forebyggelsestilbud for en række andre patientgrupper. På sundhed.dk/soft kan du læse mere om tilbudene, som kan være med til at give kroniske patienter en lettere hverdag. Det er hårdt, men bagefter er det dejligt. Det er jo sådan, jeg kan komme herned, og så slet ikke have det godt, og når jeg er færdig hernede, så er det bare... Så synes jeg kan klare sådan en helt maratonløb bagefter, ikke? Primært så har jeg lært, at jeg er jo ikke en gammel mand, der trisser afsted. Jeg skal op i tempo. Og jeg har også lært, at det ikke er farligt at blive forpustet. Så er I halvvejs. Og hvis jeg går, så jeg bliver forpustet, så er der en chance for, at jeg kan måske få det lidt bedre i sådan et lange løb, ikke? I stedet for at sidde og være passiv derhjemme, så skal man ud og bevæge sig.